gang, som er en kanal for børn. Og nu er der sådan næsten 30 sekunder. Og så vil det altså gå sådan for jer, der kun har analog derhjemme, så kan I ikke se os mere. Men fortvivl ikke, fordi så i morgen så er der åben på DR, eller hvad hedder det, TV-forhandler, radioforhandler, så kan I nå at købe det, der skal til. Og det kan også godt være, der bare lige skal justeres på kanalerne, I skal søge dem igen. Men Ole, er du klar? Det er ved at være. Det er spændende. Jan, er du dernede? Vink lige med hånden, så vi kan se dig. Vink lige en gang, fordi om et øjeblik, så skriver vi faktisk historie. Nu tæller vi ned. 7. Godnat, og tak for jagten. Vi ses i den digitale sendeflade. 3, 2, 1.